Fremstilling af kørner. Vi ser her tegningen, der er et råmateriale, det er noget, der hedder arnestål. Råemnet det skal afskæres på 102 mm. Kørneren hærdes ved 830 grader Celsius og anløbes ved 210 grader Celsius 2 gange. Vi har her en operationsbeskrivelse. Det vil sige, at man sådan set ved, hvad man skal gøre trin for trin, og stort set skal følge det slaviske i forhold til, hvordan det står beskrevet. Og vi skal fremstille kørneren på denne her drejebænk. Det vil sige, at vi skal sætte emnet op her, og vi skal bruge det her stål her eller bearbejde det. Der er nogle forskellige håndtag, som vi vil se komme i brug. Og der er forskellige sikkerhedsanordninger og instruktioner. Det er stort set maskinen, som vi kommer til at bruge. Well, a whole lot of shaking goes on. Vi ser drejebænken ud, og vi går til trin 2, hvor vi går i gang med at bearbejde emnet.